Dencam laver forme til vindmølleindustrien, så hvis man skal producere vindmøller, så ringer man til Dencam, og så laver vi en form, der kan lave de vinger. Mit navn er Carsten Sederqvist. Jeg er produktchef for varmepumper i Elcos datterselskab i Danmark, Gastech Energi AS. Varmeanlægget i hallen består af to dele. Et i den ene ende og et i den anden ende. Vi har fået 4 Elco-varmepumper, som alt opvarmer 5.300 kvadratmeter. Ja, da vi blev forespurgt på den her opgave, der lå Gastech inde med et helt nyt produkt, som jeg kunne se, det var muligt passet ind. Og via erfaring med Gastech har vi jo fundet de helt rigtige løsninger til opvarmning af deres haller. Og opvarmningen foregår med kalorifer, der blæser igennem luftkanalen. Kundens forbrugsmønster, tidligere gasforbrug, bygningens beskaffenhed og isolering har vi taget i betragtning, da vi har valgt størrelsen af varmepumper, der skulle til. Og fordi hallen er bygget, som den er, med et varmeanlæg i hver ende, der har vi valgt 2 L88'er. Ikke som kaskade, men som 2 separate anlæg. Anlægget er bygget sådan, at den gamle gaskildecentral stadigvæk kan bidrage i tilfælde af, at der er behov for backup. Her ved Dencams produktionsfaciliteter i Faaborg har vi installeret en 2'er-kaskade med 2 L88 varmepumper. De kører som en ren monovalent løsning, det vil sige, at der er en elpatron i buffertanken til at tage backup og nøddrift. Gastech er min bedste samarbejdspartner. Har jeg valgt at lave det her i samarbejde med dem, og de er vigtige for mig at have både med til projektering og beregninger på alt det her i forhold til at stå med det alene. Og også, at jeg har en backup i service og fyrstop og så videre, hvis der kunne være det. Jamen altså Elco, det var jo vi kigger på, det var jo driftssikkerhed, som vi lægger meget vægt på her, fordi vi skal bruge varme i vores haller. Og så er det selvfølgelig også leveringstid og pris, vi kigger på, når vi vælger en leverandør. Hej, jeg hedder Henrik. Jeg er overmontør i Gastech Energi i varmepumpeafdelingen. Vi står her ved Dencam, som har valgt Elcos L88 varmepumpe. Noget af det mest moderne inden for store varmepumper. Elcos store varmepumper er utrolig simpelt opbygget. Dermed er de faktisk også meget nemmere at servicere. Så vi forventer ca. 70% af vores energiforbrug, vi sparer. På stedet her har vi lavet en besparelse på 416 megawatt-timer årligt, og vi har sparet miljøet for 78 tons CO2 på den årlige drift. Det er selvfølgelig også den grønne dagsorden, at vi skal over mod at bruge ren el. Vi har den plan, at vi skal være helt ude fossile brændstoffer senest i 25, så det her er så en del af planen.